Vi starter fødselsdag, det gjorde vi i går, og i dag der vælger vi så at fejre det med kagemand til, hvad har den været? Den har været 3 gange 2 meter, som vi deler ud til vores kunder, vores trofaste kunder. Den er snart væk, og vi har ikke været på i en time, så det er rigtig, rigtig mange stykker, vi har fået udleveret. 3 gange 2 meter, det må være nok, men så kommer der masser, der er så masser af gode tilbud nede i butikken, så... Så må folk benytte sig af det. Vi har startet kl. 2, og det har været slået op, så det har folk været glade for. Fødselsdagen kører jo i 3 uger, hvor vi startede op i går med gode tilbud. Og vi kan godt mærke, at kunder de ved godt, hvad fødselsdag betyder i Føtex. Der har været rigtig mange kunder, og det forventer vi, at vi fortsætter med i de næste 3 uger.